Det her er et forsøg med bæregærsaktivitet ved forskellige temperaturer. Det er et rapportforsøg, som er udarbejdet af Henrik, Narmin, Olaj, Stig, Camilla og Nikolaj Demner. Til forsøget skal vi bruge noget sukker, noget tørkær, noget vand og noget blåt farvestof, bromthymolblåt i en opløsning. Vi skal bruge en konisk kolbe, gærrør med prop, et termometer samt en vandbalje. Teorien gær er en svamp, som lever af kulhydrater, og under aerobe forhold udskiller svampen kuldioxid ved indtagelse af kulhydrater. Det vil sige, at når man skal bage brød, så hæver det, og kuldioxid bliver fanget ind i dejen som luftlommer. Ved anaerobe forhold kan gærcellerne ikke foretage respiration, derfor forgæres kulhydraterne, og der dannes etanol og kuldioxid. Hypotesen er, at vi ikke forventer, at der vil ske en større gæringsproces ved 50 grader, da vi mener, at vandet er for varmt, og at gærcellerne sådan set vil dø. Vi skal så lave den her opstilling, hvor vi har en gærblanding med 150 ml vand ved 50 grader, 6,4 gram tørkær og 20 gram sukker, som er i vores kolbe. Så har vi det her lufttæt gummiprop og vores gærrør, som vi har tilsat vand og blåt farvestof, så vi kan se kuldioxiden, når den bobler op gennem røret. Så har vi vores vandbalje, hvor vi har noget vand, der er en lille smule varmere, fordi vi har taget højde for, at glasset også skal tage noget af varmen. Og så har vi et termometer, så vi kan holde styr på, at gærblandingen kan holde sin temperatur. Vi skal i så forsøget, skal vi efter 3 minutter begynde at tælle de antal bobler, der kommer igennem gærrøret. Det har vi så gjort ved de her 50 grader. Og der har vi så lavet et skema, hvor vi kan se, hvor mange bobler i minuttet, og i hvor mange minutter. Det vil sige 15 minutter, 15 intervaller. Og man kan sige, at ved 50 grader, der lå boblerne på et sted mellem 13, 14, 10. Da den kom ned på 10, så tog vi temperaturen igen og kunne så se, at den var faldet til 48,2 grader. Så det kan være en lille fejlmarken, og det kan være årsag til, at vi har et fald i antallet af bobler. Vi skulle så regne gennemsnit ud, og det var så 11,8 bobler i minuttet. Og det skulle så sammenholdes med de andre grupper, som har nogle andre temperaturer, som hvor vi skal se, hvor gæringen den er mest optimal. Og vi har så lagt vores resultat ind sammen med de andre grupper på henholdsvis 20 grader, 30, 40, det var vores på 50, 60 og 70 grader. Resultatet det blev, som man kan se her, og det vi så kan aflæse ud af den her graf er, at der ikke er rigtig nogen aktivitet ved 20 grader. Ved 30 grader der har man 11,1 boble i minuttet gennemsnit, og ved 40 grader bliver på 37, så har vi vores på 11,8. Ved 60 grader siger vi 0. Ved ikke, om der har været en fejlmarken i et af de andre holds. Men vi kan i hvert fald konkludere, at den optimale gæring i det her forsøg har været ved 40 grader. Og der sker så en denaturering af gærcellerne. Det sker mellem 40 og 50 grader, det kan vi jo afvise, fordi at vi får en nedadgående kurve på gæringsprocessen. Og det var sådan set de 2 faktorer, vi skulle undersøge ved den her forsøg. Slut.